I dag skal jeg lave noget her på kanalen, som jeg har glædet mig til i så forfærdelig lang tid. Og vi fik jo så også lige lov til at vente et ekstra år på det, fordi sidste år blev EM 2020 altså aflyst. Men vi er tilbage med det i år. Det starter på fredag. EM starter på fredag, boys. Og i den anledning skal jeg altså ind og sætte mit EM-managerhold frem mod EM 2021, hvad jeg ved ikke, hvad man kalder det. Oh well. Kan sgu lige, hvordan jeg casually bare starter den her video, uden at sige noget som helst. Fordi det her er egentlig min første video, jeg laver i, hvad, en måned? Ja. I'm back. Haha. Kan vi komme videre nu? Men helt seriøst, så har jeg jo snakket om på podcasten tidligere, at jeg vil begynde at lave videoer igen. Så, here we are. Det her, det er den første af forhåbentlig ret mange, der kommer til at komme meget løbende nu. Hvor der kommer til at ske en masse forskelligt på kanalen, men det tager vi selvfølgelig til den tid. I dag skal vi som sagt stille vores managerhold frem mod EM-slutrunden nu her på fredag, og det er vigtigt for mig at nævne, at den her video, den er betalt og sponsoreret af holdet.dk. Det er dem, der har reached out til mig og sagt, hey Kraus, skulle vi lige lave et eller andet spændende her samarbejde sammen? Og selvfølgelig er jeg med på det, fordi jeg elsker at lave samarbejde, når det rent faktisk er noget, jeg synes, der giver mening på min kanal. Fordi det her, det var helt sikkert noget, jeg kunne have fundet på at lave alligevel. Meget kort forklaret, så er det sådan, at JK og jeg, vi er faktisk teamet op. Vi har lavet vores egen sådan samlede miniliga, hvor I kan deltage i også. I kan selv gå ind og sætte jeres EM-managerhold, og I kan selv deltage i den liga, JK og jeg har lavet. Selvfølgelig er der lige nogle ting, der skal nævnes først og fremmest. Den ene, det er altså, der er præmier involveret. Første præmien kan vinde en valgfri fodboldtrøje hos Unisport. Okay, rimelig lækkert. Og det kan være hvad som helst. Så hvis du er fan af Manchester City, så kan du få en City-trøje. Hvis du er fan af Chelsea, så kan du få en Chelsea-trøje. Det kan være hvilken som helst klub, du er fan af. Det behøver ikke engang at være engelske, det kan være whatever. Der er selvfølgelig også andre præmier involveret. Du kan også vinde en fodbold, du kan vinde noget krus osv. Så der er lidt lækkerier derude til jer. Det er dog vigtigt for mig at nævne, at for at spille med her, så skal man desværre, kan man sige, være 18 år eller derover. Og det er sådan set bare sådan reglerne er i landet. Det er ikke engang holdet.dk selv eller mig, der har bestemt det. Jeg synes, det er lidt noget bullshit. Så er det sagt. Men sådan er det. Man skal være over 18 år, så hvis jeg er under 18, beklager. Hvis jeg er over 18, let's go! Som I kan se, så er jeg altså inde på det her, hvor jeg skal have sat mit hold. Og jeg går ud fra, at de fleste af jer godt ved, hvordan sådan noget managerspil fungerer. Hvis det er, man er i tvivl, så kan du se pointsystemet herinde. Det bliver faktisk forklaret det hele fuldstændig ned i detaljer. Så hvis man er i tvivl, så kan man læse mere om det der. Anyways, ikke så meget sniksnak. Jeg føler egentlig bare, at jeg vil hoppe straight ind i det her. Vi starter så ud her med, at vi har keeperen her, og ja, den er allerede svær, føler jeg. Jeg tror her, det er en fordel at være rimelig godt med på, altså hvilke hold er med i hvilken pulje og så videre. Og jeg tænker, at den åbenlyse er nok ikke at vælge en fra Frankrig eller Tyskland, fordi de er bare i sådan en svær gruppe, og man ved, de højst sandsynligt kommer til at lukke mål ind, også selvom de kommer til at gå langt i turneringen, så det er nok ikke dem, jeg vil gå med. Jeg tror først og fremmest her, at jeg vælger at gå med en Kasper Schmeichel faktisk. Jeg tror igen, måske er det også bare mig, der er lidt for, jeg tror lidt for meget på Danmark, men jeg tror på den. Jeg tror umiddelbart også, at jeg har forsvaret på plads her i hvert fald. Jeg vælger altså at køre med den her 3-4-3. Jeg føler, at det er den, der giver de bedste muligheder. Jeg vil helst ikke have en, hvor jeg skal have for mange forsvarsspillere inde i hvert fald. Vi kører altså med Munir, Jordi Alba og Luke Shaw. Meget bevidst er det tre backs, fordi jeg tænker, de kommer til at blive lidt mere involveret, assist, mål måske endda, og så videre. Jeg har simpelthen gået med de tre spillere, fordi de alle sammen er i tre puljer, hvor jeg tænker, de har det alle tre rimelig nemt. Altså, vi har England i pulje med Tjekkiet, Kroatien, Skotland. Altså, det er, hvis, I'm sorry to say, hvis man er England, så skal du smadre alle tre modstandere. No doubt about it. Munir igen, Belgien. De er selvfølgelig pulje med Danmark, og så har vi så lidt, vi har lidt modspil her. Det må jeg tage med, men altså, vi er så også i gruppe, de er i gruppe med Finland og Rusland. Altså, come on. Og igen, Jordi Alba, jeg tænker, Spanien nærmest har en af de nemmeste puljer, hvis du kigger. De har Polen, Slovakiet og Sverige. Altså, jeg tænker, at Spanien skulle nok kunne lave et eller andet rav i den pulje der. Og så tænker jeg bare, at Jordi Alba er den mest oplagte valg, også fordi alle spillere var sådan okay cheap. Så ja, det er bare fordi, når jeg sidder og kigger på spillerne her, du har en masse fra Tyskland, og du har fra Portugal og så videre, og Frankrig for den sags skyld, og så er det igen sådan lidt, de alle tre i den der svære pulje, jeg synes, det er lidt svært, og i hvert fald, hvis man skal vælge forsvarsspillere, og vælge nogen derfra. Så det er derfor, jeg er gået med dem her. Men anyways, videre til midtbanen. 6.5 hours later. Er du sindssyg? Det her, det har vist sig at være en vanvittig svær opgave. Altså, jeg sidder og kigger, og så kommer man virkelig, så finder man virkelig ud af, at 50 mil, det er fandme ikke meget. Altså, I kan se, jeg er 13 mil tilbage til mit angreb. Det er jo fuldstændig insane. Altså, glem alt om at vælge De Bruyne. Glem alt om at vælge
Bruno Fernandes, de er bare alt for dyre til, at du kan gå med dem. Det er godt nok udfordrende, det her. Jeg har altså valgt at gå med de her fire her. Fordi ene og alene, jeg tænker value for money. For du kigger på meget, du kan kigge på populariteten for eksempel. N'Golo Kanté er rigtig, rigtig god, men når jeg tænker midtbanen, altså Kanté er ikke en mand, der scorer mål, han laver ikke så ofte assists. Altså jeg tror, at han er valgt meget, bare fordi folk ved, at han er vild, og han er billig, men der er også en grund til, at han koster så lidt, altså 3,5 mil, det er fordi, han får ikke de der samme point, som for eksempel en Frenkie de Jong ville, som koster nærmest omkring det samme. Og ja, det er næsten lige for, at jeg vil tage at smide ham ind i stedet for en af mine spillere, men det kan jeg lige se på, for det kan være, at jeg skal skifte lidt ud på et tidspunkt. Vi kan så se, at jeg valgte at gå med de her fire her. Jeg valgte at gå først og fremmest med Youri Tielemans, fordi simpelthen igen, jeg skal have en fra Belgien her. Tielemans var okay billig i forhold til, hvad han tilbyder. Han kommer til at spille samtlige kampe, er jeg rimelig sikker på, for Belgien. Og vi ved, at han er en spiller, der godt kan skabe noget offensivt. Mason Mount synes jeg er åbenlyst. Det gør jeg simpelthen den grund, jeg er 100% sikker på, at han kommer til at starte alle kampe for England. Der skal gå et eller andet helt galt, hvis han ikke gør det i hvert fald. Det er simpelthen bare den grund. Og så igen, som sagt, England er i en pulje, hvor jeg tror, de kommer til at klare sig rimelig godt. Mason Mount tror jeg kommer til at være involveret i rimelig meget. Det er måske lidt et sats, og det måske ville Mount være en, jeg kunne kigge på at skifte ud, hvis det var. Men for nu, så holder vi på ham. Çalhanoğlu har jeg altså smidt ind, fordi, I'm sorry to say, det her. Jeg har min fidus til EM 2021. Det er Tjekkiet. De har altså et hold, der er rimelig skarpt, synes jeg personligt. Og da de spillede VM-kval her tidligere på året, de bankede deres modstandere. Altså, det kørte virkelig godt for Tjekkiet. Så det er min lidt dark horse måske til at gå hele vejen til Tjekkiet, hvis jeg skulle vælge en ud over Danmark selvfølgelig. Let's go. Så derfor vælger jeg vil gerne have nogle tyrkiske spillere ind på holdet. Derfor er Çalhanoğlu den første, jeg har smidt ind. Så kan I måske regne ud, jeg nok har tænkt mig at smide endnu en mere ind. Så har vi også Jorginho på midtbanen, og den har jeg. Jeg har Jorginho alene den årsag, at han tager straffe for Italien. Italien er en pulje med Schweiz, Tjekkiet og Wales. Realistisk set, så burde Italien sagtens kunne klare sig ud af den gruppe. Altså hvis de slutter 4 i den gruppe, eller som en af de dårligste træer, så skal Italien bare fucking, de skal opgive som land. Altså, det skal de kunne komme ud af. Og Jorginho, vi ved, at han er skarp på straffe. Jeg er sikker på Italien. Det er mit call. Italien i gruppen alene får 2 eller 3 straffe. Jorginho sparker dem alle sammen ind, og jeg kommer til at ligne et fucking genius. Eller en kæmpe idiot. Det må tiden vise. Så ja, for nu er det min midtbane. Jeg selv, at jeg skal lave om på det. Men i hvert fald, lad os hoppe straight ind til angrebet. 2000 years later. Okay, boys. Jeg tror, vi er her. Og I sidder og tænker nu, Kraus, hvad fuck har du lige lavet med dit hold, mens du var væk? Åh, det er irriterende det her. Nu skal jeg høre. Nu skal jeg høre, boys. Jeg satte mig selv op på, at jeg skal have Harry Kane på det hold her. Det kan vise sig at være et kæmpe sats. Det er det måske. Det vil sige, at når du køber spil til 8,5 mil, så går du så også ind til, at du, altså, så går du med til, at du er nødt til at spare rigtig meget på de andre pladser. Så det har jeg gjort. Vi kan se, lad os bare tage den stille og roligt. Burak Yilmaz igen. Jeg sagde, jeg havde en fidus til Tyrkiet. Yilmaz har været fucking vanvittig for Lille i den her sæson. Jeg tror, han kommer til at bumpe målene også for Tyrkiet 100%. Så derfor går jeg med ham som en af mine angriber. Som sagt, Harry Kane har jeg inden også. Når jeg kigger på England, jeg tænker, med den pulje, som sagt, Harry Kane, han skal jo, altså, England kommer til at choke, gør det ikke? Jeg tror simpelthen på Harry Kane, det gør jeg. Og så har vi altså Andreas Skov Olsen. Det tror jeg er et sats, for jeg ved ikke engang, om han starter. Men efter min mening, så skulle han starte. Jeg synes, han burde starte. Man kunne måske altså smide en mand ind som Damsgaard. Det ville også have været et shout, synes jeg personligt i hvert fald. Men nu går vi med Skov Olsen. Det er et sats. Vi hopper julemand. Hug mig op her. Altså, come on, hjælp mig lige lidt. Det jeg så har gjort for at få plads til det var, jeg som sagt sagde, jeg skifter Mason Mount ud. Grunden til, at jeg gør det, er fordi, jeg tror alligevel ikke, han kommer til at være involveret i så mange altså mål. Altså, han kommer til at være involveret, men måske ikke alligevel som målscoren. Og måske bliver han ikke assist, men han bliver, du ved, ham der lægger op til assisten, hvis det giver mening. Jeg tror, det er der, vi kommer til at se ham. Derfor har jeg altså De Jong inden, og det har jeg også gjort med Thijs de Ligt i stedet for, hvem havde jeg overhovedet der? Jeg havde Meunier. Igen på grund af Holland.
Måske sætter jeg for store forventninger til Holland. Det kan måske vise sig at være rigtig dumt, men de har, Holland er i pulje med Østrig, Nordmakedonien, Ukraine. Hvis de ikke gennemtæsker den gruppe, så er Holland fuldstændig... Det er de nogle frauds. Det er nogle kæmpe frauds. De skal stoppe sig selv allerede der. Jeg tror på dem. Derfor smider jeg så også Matthijs de Ligt i forsvaret der. Toren kommer til at gøre det rimelig godt for mig, fordi de kommer til forhåbentlig at få en masse clean sheets. Og så har vi selvfølgelig sidst, men ikke mindst, på målmandsposten, har jeg så valgt at gå med Szczesny. Og det gør jeg, fordi jeg ved, den er lidt satset, men Polens pulje er altså heller ikke så svær igen. De har Slovakiet, Spanien og Sverige. Spanien selvfølgelig er lidt udfordrende, men så alligevel, jeg tror Spanien kommer til at skuffe. Det siger jeg, har Jordi Alba. Men det tror jeg bare. Altså, jeg tror, de kommer til at gå videre fra puljen. Dertil. De går ud i første knockout. Polen kommer helt sikkert til at gå videre fra den gruppe der. Så derfor smider jeg altså Szczesny ind. Og det var måske også bare mest, fordi jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg ellers lige skulle smide ind. Fordi du kigger på målmændene. Jeg har 4 mil at gøre godt med. Hvem skal man smide ind? Ja, lige præcis. Derfor bliver det altså bare Szczesny, som jeg går med. Så her kan jeg så se mit hold igen. Det kan vise sig at være et kæmpe sats, at jeg tager Harry Kane ind, fordi jeg kunne jo også have taget ham ud og have gået med, jeg kunne have gået med Shota, for eksempel. Altså, og så har jeg haft 2 millioner, jeg kunne have brugt på en anden, bedre position. Igen, problemet er bare, Shota er i den pulje, som hedder dødens pulje, eller dødens gruppe, med Portugal, Ungarn, Tyskland og Frankrig. Jeg tror ikke, vi kommer til at se det hele store, og det er også derfor, jeg heller ikke har sådan en som Mbappé eller Ronaldo for eksempel inden. Lukaku enten kunne måske også have været godt shout. Jeg vælger dog at gå med Harry Kane, men det var mellem de to. Så ja, det er mit hold. Måske ser det shit ud, I don't know. Jeg synes, jeg er faktisk blevet rimelig tilfreds med holdet, fordi det er altså svært, når du først kommer i gang. Tro mig, de der 50 mil, de løber hurtigt op. Okay, så er det sagt. Og som I kan se, så er jeg altså nu officielt med i Relevant Podcast Ligaen, som er den liga, som sagt, JK og jeg, vi har valgt at lave sammen. Hvor der er præmier på spil. Igen, kan vinde en fodboldtrøje. Det synes jeg selv er rimelig lækkert. Lad os bare sige, jeg håber rigtig meget, jeg vinder den. Når jeg satte jeres managerhold, så er der link til den her pulje nede i beskrivelsen. Så går jeg bare ned og trykker, og så trykker jeg bare tilmelde jer. Det er skide enkelt, og så kører det. Der er lige en sidste vigtig ting, der skal nævnes i forhold til det her med holdet.dk. Det er, at det, altså, først og fremmest så er det fuldstændig gratis at spille med. Du kan gå ind selv, oprette en konto, stille dit hold. Fuldstændig kvitterfrit, ikke så meget der. Men hvis du har lyst til at spille med om præmierne, så er lovgivningen desværre bare lavet sådan, at du skal købe det, der hedder et guld plus hold. Koster ikke så mange penge, du køber det en enkelt gang, og det betyder jo så først og fremmest, at du kan spille med om præmierne. Det er bare sådan, det er. Men plus så gør det også, at du faktisk har nogle fordele i forhold til at stille dit managerhold. Du får nogle ekstra ting, der kan hjælpe dig med, ligesom at klare dig lidt bedre. Så ja, det igen, det er en lille catch. Det er sådan, lovgivning er. Der er ikke noget så meget at gøre ved det. I kan se, hvis man vælger basis, det grænser med, men der er ikke nogen præmier. Og du har kun 3 udskiftninger i løbet af det hele. Og så har du det her guld plus her, som jeg nævnte tidligere, hvor du kan spille med om præmierne. Du har nogle ubegrænsede udskiftninger også. Du kan se skader, karantæneramte spillere, så du har de her lidt fordele. Og som sagt, altså, hvis du er med at spille med om præmierne, så er der ikke nogen grund til ikke at købe et guld plus i hvert fald. Koster kun 80 kroner, det er en enkelt pris, og så har du det. Bum, så kører det. Det er dog sådan, at både JK og jeg, vi udlader nogle gratis kuponkoder til det her guld plus hold. Så det jeg gør, det jeg i hvert fald personligt gør, jeg ved ikke hvordan JK gør det, men det jeg gør med min video her, det er, hvis I bare går ned i kommentarfeltet, I kan skrive whatever, skrive en kommentar, det er fuldstændig ligegyldigt hvad det er, og så bare skrive et sted, jeg kan kontakte jer på, for eksempel Instagram er perfekt. Skriv jeres Instagram-navn, hvis det er, og så helt tilfældigt vælger jeg 5 forskellige personer, der får en kuponkode til at kunne få det her guld plus hold gratis, så I ikke behøver at betale de 80 kroner, det koster for at få det. Så som sagt, her er mit hold, mine damer og herrer, og jeg kan se, at det lidt er skadet. Jeg skal nok lige have lavet lidt om på mit hold. Oh well, det gør jeg selvfølgelig bare offscreen. Men som I kan se, vi har holdet her. Så kom ind og stille jeres, kom ind og vær med, kom ind og deltage. Det bliver super fedt, det bliver skidehyggeligt. Og vi kommer selv til at følge med selvfølgelig, sjovt nok. Så jeg håber, I alle sammen har lyst til at deltage. Jeg synes, det kunne være helt vildt fedt, det ved jeg, JK også synes. Og selvfølgelig, så støtter I jo også ved at deltage, fordi I viser, at når vi laver sådan en sponsoreret indslag her, så er der også... Ligesom altså dem, der sponsorerer os, har selv, altså de får selv ud af det, kan man sige. Så ja, I støtter selvfølgelig også ved at hoppe med og spille med. Udover det, så er der så ikke at sige en tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I er nyt i den her video, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, sig så mere. Og vi ses.